Multimeterets tre vigtigste funktioner. Spændingsmåling. Modstandsmåling. Og strømmåling. Start med at teste dine ledninger. Sæt omskifteren på lydsignal. Test. Og du er klar. Omskifteren drejes på 20 volt, når du skal måle spændingen på et bilanlæg. Her måles spændingen på et bilbatteri. Læg mærke til funktionen hold, så du kan fastholde din måling, selvom måleledningen er afmonteret. Måling af lav-ohms modstande. Her drejes omskifteren på det laveste måleområde, og du måler nu 2 ohms modstand. Måling af sekundær spolens modstand. Her skal omskifteren drejes på 20.000 ohm, og du måler nu 13.320 ohm. Klargør nu dit multimeter til et gennemgangsampermeter. Sæt den røde ledning i den modsatte port. Drej omskifteren ned på 10 ampere, og du er klar til en strømmåling. Husk, du må aldrig bruge funktionen på komponenter, der bruger mere end 10 ampere. Så kan multimeteret tage skade.